Halløjsa folkens, og velkommen til. Hvad det her, den her video her, den er tilegnet til en af de konkurrencer, jeg har haft inde på min Facebook-side. Hvad det her, hvor man skulle tage den her rigtig, rigtig fine, lækre designertrøje her på. Og så skulle I så, hvad det her, tage et billede, og ja, så sætte det ind på kommentarsbordet. Men jeg vil gerne sige tillykke til vinderne, og jeg fik Michael til at trække en vinder for mig. Nu har jeg fået lov at Donkey til at trække en vinder til hans fine konkurrence. Er det ikke rigtigt? Men der er jo kun en i. Hvad? Jamen, der er jo kun en i, jo. Hvordan kan det så være en lodtrækning? Det er lige meget. Det er stadigvæk en lodtrækning. Hvordan det? Ser du ikke, at jeg skal have mine bind for øjnene? Og så handler det om, at jeg skal få trækket en heldig vinder, som der har deltaget. Se, det er mere meget, det gør. Hvor er hun henne? Lige her. Ja. Jeg trækker en heldig en. Hvad så det? Og det bliver Anna. Emma. Nå, Anna. Hvad? Emma. Emma? Det er Emma. Nej, Anna. Nej, der står der Emma der. Emma Brink. Prik. Birk. Eller der står der. Emma? Nej, Emma. Anna? Står der Anna, siger du? Anna Brik. Tillykke til hende. Eller ham. Jeg har, svaret, jeg har aldrig hørt, nogen hedder Anna. Det står der selv her. Nå. Ja, ja. Folk, det kan være min vidner. Jamen okay, ja. Så siger vi det. Ja. Ja. Nå, men det var så det her tilbage til Donkey der. Så jeg har lånt noget pap fra mit arbejde. Og så skal den jo egentlig bare forsejles godt, den her. Så den er vind- og vandtæt. Så meget som pap nu kan blive. Og ja, så er det bare om at pakke prutten. Det er det simpelthen det mest slitteste stykke tape nogensinde. Jeg går lige ud og henter en ny. Oh, der var vi mere heldige. Kom så. Jeg skal jo kraftigt med ligesom mine to gamle underbukser, mand. Ej. Stop nu. Jeg er snart ikke mere tape, mand. Ja. Fantastisk. Er det komplet forsejlet? Så hvordan fanden gør jeg så det her? Så skal jeg fucking skynde mig. Hvis jeg nu gør sådan her, og så prutter ned i det her lille stykke her. Så hurtigt. Det er det, man gør. Ah. Så. Men fint skal det være, vel? Til en vis grej. Så er det så lige kunsten, at man så hurtigt. Det eneste, vi faktisk så skal gøre nu, det er, at vi skal vente på, at jeg skal prutte. A few moments later. Tænk, at jeg gør det her. 12 seconds later. Ej, det var en meget lille prut, det der. 3 hours later. Oj, den var god. Jeg kan ikke lukke den folie, men hvis jeg har forsejlet det godt nok, så
Og det er ikke noget problem. Men jeg har i hvert fald pruttet ned i den, så det må jeg gøre nok. Så handler det bare om at få den leveret. Så når det nu engang bliver sådan. Fuck for helvede. Hvad er det, der stinker? Fuck for satan.